Kære siger, vi har taget en kær ven med til Færøerne. Her er, hvad siger manden? Og det er en Brian Nielsen edition, og kan leve, Johansen. Du skal nu, jeg viser dig to klip med Brian Nielsen, stor dansk, legendarisk bokser, som bokser den 7. maj mod Evander Holyfield i København. Quizzen går ud på, at du kan faktisk vinde en natholdskop. Jeg spiller klippet for dig, og så skal du fortælle mig, hvad siger manden. Okay. Er du med på den? Ja, jeg er med den. Se med på skærmen. Hvad siger Brian? Jeg har lyst til det, jeg har savnet det. Altid siger jeg væk fra dig, jeg har savnet. Så får jeg chancen, så tænker jeg, at jeg tager den. Altså, det sidste, som jeg siger, det er, så får jeg chancen, så tager jeg den. Det kunne jeg. Vil du høre klippet igen? Du må gerne høre klippet. Ja, altså, det kan godt prøve en gang. Ja, lad os prøve at høre klippet igen. Jeg har lyst til det, jeg har savnet det. Altid siger, at jeg væk fra dig, jeg har savnet det. Så får jeg chancen, så tænker jeg, at jeg tager den. Du får et point for den der, Carl Leo. Det, han rent faktisk siger, det er, han siger, jeg har været væk fra det, jeg har lyst til det, og jeg glæder mig meget. Noget af den stil, okay, det er det, manden siger. Vi har ikke helt kunne oversætte det. Det er måske heller ikke helt fair for alle vores seere, og også dem på Færøerne, som måske ikke er helt med i det danske. Derfor har vi endnu et klip. Det er også med Brian Nielsen. Okay. Dog på engelsk. Hvad siger manden? Of course that we have this hard to train every day. And you normally train 3 times a week and train 2 times a day. Altså for det første var det meget dårligt lydkvalitet, ja. Og så forstod jeg ikke et hak, hvad han sagde. Jeg kan sige, Carl Levermænd, der er intet galt med lydkvaliteten. Det er simpelthen Brian Nielsen. Okay. Du har vundet natholdskop, og det var samtidig, hvad siger manden i Brian Nielsen Edition.